sammen, og jeg er lige velkommen til den her video. Ja, i dag vil vi lave sådan funny clips, og bedømme fra 1 til 5, eller det har vi allerede gjort, så er det til top 5. Og det skulle bare lige siges, det bedste det er top 5, og det dårligste det er top 1, fordi at, ja, det har vi bare valgt, så det er lidt anderledes. Ja, så se med her. Twerking like Miley. Tak fordi I så med. Ja, vi ses i næste video. Hej hej.